Iris Thomsen. Jeg er 25 år. Jeg kommer fra Østerbro, København. Og til daglig arbejder jeg som moderne danser, og jeg har også nogle vikartimer i en børneinstitution. Jeg synes, jeg skal vinde Miss World Danmark, fordi jeg er ikke typen, der giver op. Når jeg har oplevet modstand i mit liv, så er jeg brudt igennem, og jeg har kæmpet, og jeg klør på, til jeg har nået mit mål.